Morfin. Under denne præsentation vil jeg komme ind omkring, hvad morfin er, dens opbygning, opløselighedsforhold, sikkerhedsforhold og den dødelige dosis, også kaldet LD50. Men hvad er morfin? Morfin er et opiat, som er en fællesbetegnelse for stoffer udvundet af rå opium. Morfin er et af flere smertestillende stoffer, som udvindes af saften fra opiumplantens kapsel. Gennem flere hundrede år har morfin været det stærkeste smertestillende stof, som var tilgængeligt. Udover smerte dæmper morfin også hoste, åndenød, angst og diarré. Smerten bliver lindret gennem morfins virkning på særlige modtagere, som også kaldes receptorer, i specielle nervestrukturer i hjernen og rygmarven. Virkningen af morfin og morfinlignende stoffer kan beskrives som dels beroligende og smertestillende, dels ophidsende ved at fremkalde en euforiserende virkning. Når stoffet indtages ved rygning eller indsprøjtning, oplever brugeren en intens lykkefølelse og velvære, som kaldes et sus. Gentagen indtagelse af morfin medfører tolerans, således at man skal have mere af stoffet for at få den samme virkning. Stofmisbrugeren kan herved komme op på en dosis, som svarer til 10 gange normal dosis. En dosis, som vil være dødelig for en person, der ikke er vant til stoffet. På grund af den stærkt vanedannende effekt, som morfin har i for store mængder, undgår man i dag blandt andet at bruge stoffet til længerevarende behandling. Man bruger dog stadig stoffet til kortvarige behandlinger. Morfin består af 17 carbonatomer, 19 hydrogenatomer, 1 nitrogenatom og 3 oxygenatomer. Derfor har morfin den kemiske formel C17H19NO3. Morfins molarmasse er 285,34 gram per mol. Som du kan se, består et morfinmolekyle af 2 OH-grupper, i toppen til venstre og i bunden til venstre. Dette har stor betydning for morfins opløselighed. Opløselighed er et stofs evne til at blive opløst i et andet, som regel flydende stof. Det vil altså sige den maksimale mængde af et stof, der kan opløses i et bestemt opløsningsmiddel. Som hovedregel gælder, at polære stoffer har størst opløsningshed i polære opløsningsmidler, så for eksempel vand, mens upolære stoffer opløses bedst i upolære opløsningsmidler. Morfin er opløseligt i vand, fordi de polære hydroxidgrupper kan danne hydrogenbindinger med vand. Opløselighedsgrænsen for morfinhydroklorid er blevet bestemt som 50 mg per milliliter i vand. Eftersom man ofte angiver opløseligheden i gram per 100 ml, kan man skrive opløseligheden som 5 gram per 100 ml vand. Morfin er ikke særlig giftigt, hvis det bruges rigtigt, hvilket blandt andet betyder, at dosis tilpasses smerteintensiteten. Almindelig dosis til hidtil ubehandlede patienter er 10-20 mg, der kan gentages 3-4 gange dagligt. Ved fortsat anvendelse ses ofte fysisk tilvænning i det, der skal anvende større og større doser for at fremkalde samme smertestillende virkning. Mens dødelig dosis er 200-400 mg for hidtil ubehandlet, kan patienter i langvarig morfinbehandling samt narkomaner ofte tåle over 2000 mg dagligt. Som jeg sagde før, skal en hidtil ubehandlet patient have mellem 200-400 mg morfin for at have den dødelige dosis. Ifølge et mål, der hedder LD50, er den dødelige dosis for morfinsulfat mellem 120-250 mg. LD50 er et mål for, hvor meget af et stof, der skal til for at halvdelen af forsøgspersonerne dør.